lidt om sommerprojektet med vilde buketter. Det fik jeg lyst til at gå i gang med lige efter Quilling Convention. Der synes jeg, det hele var lidt tomt. Og så er det dejligt at gå i gang med et nyt projekt. Og jeg elsker blomster. Jeg elsker buketter. Og jeg elsker allermest vilde buketter. Vi har jo allerede en del blomster, og dem tænkte jeg, det kunne være spændende at komme med ind i det her sommerprojekt. Der bliver flere ting, der bliver blandet sammen. Der bliver fine blomster, vi har lavet for længe siden, som margaritterne her. Der bliver klokkeblomsterne, og se bare den her smukke kurv. Den kan både hænge, og den kan komme i ramme, eller den kan hænge på væggen. Det er næsten ligesom at sætte en rigtig buket i den her kurv. Og så har vi lavet kurvene, sådan så man kan putte det ned i den. Nu kan man jo godt tro, at jeg sidder og klipper og ruller og gør ved, når jeg arbejder med sådan nogle nye idéer. Der er mange af jer, der spørger, bliver du ikke bange for, at du løber tør for idéer? Og jeg tænker, nu vil jeg prøve at vise jer, at det er aldrig en tanke, der falder mig ind. Så den her gang til det her projekt, der vil jeg gerne åbne op og prøve at vise jer, hvordan vi arbejder her bag kulisserne. Faktisk så bruger jeg temmelig meget tid på at skitse og tegne. Og nu kan I prøve at se nogle af de tanker, jeg har gjort mig, som det allerførste, før jeg overhovedet begynder at klippe eller kvilde noget som helst. Så tænker jeg tilbage, hvad har vi allerede, jeg gerne vil komme ind i det her projekt. Sådan en vild buket, der skal jo være nogle af de blomster, vi alle sammen godt kan lide. Og jeg har jo et minde fra min mor. Det er hende, der har fået mig til sådan at holde af vilde buketter. Og når jeg gik tur med min mor, så turen den var altid endt med, at hun havde en buket i hånden, når hun kom hjem. Og tit så var det bare græsser. Så græsserne, det er faktisk en basisting for mig i en vild buket. Der kan I jo følge opskriften, og så kan I selv være kreative og bruge de teknikker til at lave lige de græsser, I har lyst til. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan man kan lave en smuk kurv med græsser. Jeg har limet græsser sammen til en mini buket. Og nu skal I bare se. Jeg klipper dem lidt spids, og så kan de komme ned i kurven her. Og så er det ligesom, når man laver en buket ellers. Man skal prøve at få balance i buketten. Se, den der var lige lidt lille. Så det er godt, den tager jeg lige op igen. Og så prøver jeg på her. Det må ikke at være identisk, men de må gerne sådan have samme vægt. Det er pænest, hvis de står sådan her, så de kan danne en flot silhuet. Fordi vi arbejder jo ikke med 3D-blomster lige nu i den her kurv. Så er det ligesom om, så er der også farverne at tage hensyn til. Så skal vi faktisk have lidt rødt herover. Sådan fortsætter man lige indtil man har en smuk buket. Det kan I jo simpelthen bare selv lege med. Er det ikke bare hyggeligt? Så kan man jo tage dem op, når man er blevet træt af dem, og sætte dem sammen med noget helt andet. I kan følge med. Jeg vil gerne næsten dagligt, eller i hvert fald ugevis, lægge ind af skitser og idéer på vores Quilling-gruppe, vores Facebook-gruppe. I kan blive medlem, hvis I ikke allerede er det, og så kan I følge med der, og I må også rigtig gerne lege med. Det elsker vi her i Karen Marie Klepp.